Danmark mod Israel. Danmark vinder 5-0. Og jeg har været lidt efter dem jo, i forbindelse med Færøerne kampen, hvor de kun vinder 1-0 til det sidst. Men man må sige, at Danmark er i hvert fald et niveau over resten i gruppen. Det må man sige. Der er heller ikke nogen kæmpe store hold i klubben. Der er ikke noget Tyskland, Frankrig, England osv. Der er ikke nogen helt vanvittige hold i gruppen. Men man må sige, at det er selvfølgelig lækkert, når Danmark vinder 5-0. Og vi skal selvfølgelig være rigtig glade for det her landshold. Der er nogen, der begynder at snakke om bedste landshold nogensinde osv. Rolig nu. Vi skal lige huske på, at siden julemanden kom til, Danmark har ikke vundet over nogle store hold. Ved EM-slutrunden, der blev det tabt til Belgien og England. Og hvis vi kigger på gruppen Skotland, Israel, Østrig, Færøerne og Moldova, så må vi bare sige, at det er også en gruppe, som Danmark skal vinde. Havde vi regnet med, at det ville blive så overbevisende her? Ja, det havde vi nok ikke regnet med. Men efter vi så dem til EM, så må vi også sige, at det er forventet, at Danmark går ud og kommer ind. De vinder 5-0, det er jo ikke forventet. 2-0, det kan vi godt forvente, ikke? Så ja, fremragende Danmark, EM er sikret. Det går ikke galt, det her. Det går ikke galt. Danmark vinder altså også resten af kampene. Og ja, som vi selvfølgelig forventede, jamen så stillede starterstillingen. Det er de store drenge inde. Stærkeste trebackkæde, nu hvor Vestergaard synes, at han får en Joachim Andersen. Det kan være, at det bliver ændret på. Men med Bas, bedste på højre bak. Det er det egentlig. Højbjerg, bedste midtbane. Joachim Mille, bedste venstre bak. Og så er op foran det lidt mere flydende, hvem der er bedst. Bradford var ikke med osv., men Damsgaard, han er jo sikkert starter. Josef Poulsen er også forholdsvis sikkert starter. Mindre måske Dolle Missen, ikke andet. Vi skal huske på, at vi har mangler jo Dolle og Bradford, så det er jo lækker nok. Og så Andreas Skov Olsen, vi så ham godt i nogle andre kampe. Jeg kan huske, der var testkamp, der var, hvor han bare flækkede den ind. Nu så jeg i kampen i går. Fordi jeg ikke har kanalen, men vi ved godt, at han bruger ham med Andreas Grupp. Vi ved godt, at han kommer til at blive vanvittig, og det er fandme lækkert også. Altså, så det er rigtig, rigtig godt hold, Danmark har. Det er fremragende. Og hvem kommer ind fra bænken? Jonas Vind. Cornelius kommer også ind med en base her. Dalami kommer ind, og så stryger Christian Nørregård. Så også dem, han skifter ind, det er også nogle, det er nogen, han gerne vil have i gang. Han skifter ikke bare, han skifter ikke Marksø ind, eller Victor Nielsen, eller et eller andet. Han skifter dem ind, han gerne vil have i gang. Det er nogen, man håber på, han som kan presse på til startstillingen. Det er dem, han skifter ind. Han skifter ikke bare lort ind. Så Julemand har gjort det godt i alle gamle, bortset fra det med Færøerne. Der spillede Danmark ikke så godt. Der kom en sejren sent hjem mod Færøerne, og selvom han skifter hele paletten, jamen, så skal sejren komme lidt tidligere. Men vi må sige, at vi er meget tilfredse, men det er ikke det bedste landshold nogensinde. Det er det ikke. Der mangler de stadig at skulle vise, at de kan slå de store hold, ikke? Men de er i hvert fald rigtig, rigtig, rigtig gode mod de mindre hold. Også mod hold, som altså siger mindre, Tjekkiet, Wales og sådan noget der, som er måske bedre end dem her, som er nok bedre end de her hold i den her gruppe. Der er Danmark også gode. Danmark også gode mod midterholdene. Der er Danmark også gode, ikke? Så vi må sige, at vi er meget tilfredse med det danske landshold. Det er fremragende at se. Og selvfølgelig nu, det er jo selvfølgelig også sjovt med fodbold, dem der kommer i parken, så ved de selvfølgelig også, okay, vi skal ind og se Danmark vinde, så bliver stemningen jo vendt jo, hvis der er dårlig stemning, og holdet ikke vinder, og så bliver folk også hjemme, ikke? Alle vil gerne være en del af den her fest her, og det er jo ikke alle som mig, der sidder og siger, ja, okay, men de andre hold er ikke så gode. Der er nogen, der bare tænker sig, at Danmark vinder, og de er ligeglade, at de vinder med, så hyper de op, og det er også helt i orden. Det er okay at tage klaphatten på, vi skal til VM næste år. Og vi skal gå efter at vinde VM. Det er det, det handler om. Danmark kan godt vinde VM næste år. Det er realistisk, at Danmark vinder VM. Det er 100% realistisk. Men det kræver, at man har tur i den. Fordi at hvis Danmark havde vundet over England, det kræver, hvis du har en god lodtrækning, så kræver det, at du vinder to store kampe. Vinder over England, vinder over Italien, så har Danmark vundet i EM. Og Danmark kunne lige være vinde over England, og Danmark kunne også have vundet over Italien. Men det kræver, at du vinder to store kampe, ligesom Danmark vandt 92, hvor de først slår Holland i semifinalen,
og vinder over Tyskland. Det kræver, at du vinder de helt to, de to store kampe, og sikkert også flere, du ved, ikke? Fordi det kan være, der er nogle store kampe i gruppen. Det kan være, der er rigtigt. Det kan være, nok afkampe også. Ved du, hvad du husker her? Det kan være, nok afkampe også er slemme. Så vi forventer store ting af det her hold til VM. VM-kampionen er sikker. Det gider. Det er, altså, den er prognosen sikker. Der er stadig nogle kampe igen, men den er sikker, ikke? Altså, vi må bare erkende, at vi forventer, at det hold kunne ikke. Lad os lige se. Holland smækker Tyrkiet 6-1. De får så også rødt kort her. Okay, så er det så derfor. Men alligevel, altså... Lad os lige se stillingen i den gruppe her. Holland og Norge nu. 13 point. Norge begynder at komme med. De vandt så 5-0 sit mod Tarm. Det er jo den nemme kamp i gruppen. Men Norge her bedre end Tyrkiet. Tyrkiet er lidt... Det er lidt fugl af fisk, hvad man får, ikke? Det er også en god opstartstilling, de har nu jo. Altså, Dumfries på højbakke, den lige skiftes ind der. De Vrij, Van Dijk er kommet ned. Blindemissen er hernede. Wijnaldum, De Jong, Dani Klaassen, tror jeg. Anik Ajax-miss, Berghus-miss. Depay med hat-trick, Bergwijn, og så har de også Frank De Jong kommer ind, Marlen. Og så er der også nogle spillere, vi ikke rigtig kender til. Selv Mathias Lig sidder derude. Altså, det er et rigtig godt hold der. Nu har de fået Van Gaal, Basse. Van Gaal, man kan sige, hvad mere om Van Gaal, United og så videre, men han fik jo en tredjeplads ved VM i 2014. Der fik de i Holland en tredjeplads, så og det er derfor, at United faktisk hyrede ham. Han fik en tredjeplads ved VM, så tænkte United, okay, nu prøver vi lige at tage ham ind og Cornelia. Det blev aldrig godt United, det gjorde det ikke. Det gjorde det ikke, men ja, det bliver spændende at se. Frankrig vinder 2-0. Griezmannen scorer to kasser. Det tog jeg godt ud af kronen. Martial starter inden. Ryger ud. Jeg tror egentlig, at Benjenner er bedre, Martial. Men altså, ja. Det er lidt mærkeligt, Frankrig. Det er lidt mærkeligt. De har så gode spillere, men det er lidt mærkeligt, ikke? Nå. Danmark er klar til VM. Og, altså, vi forventer jo ikke, de vinder. Men du kan godt bedre dig til VM. For den følelse, vi havde for nogle måneder siden, den var helt sindssyg med Danmark. Jeg havde en følelse, jeg aldrig har før. For jeg har aldrig rigtig tro på, at Danmark kunne vinde hele lortet. Det troede jeg på VM. Så snart at Rusland blev connected, så troede jeg på, at Danmark godt kunne vinde VM. Jeg troede det stille og roligt, men jeg troede på det. Især med den lodtrækning, Danmark havde fået. Og vi skal også tro på, at vi kan vinde VM. For det kan vi godt. Det store kan godt ske i Katar. Det kan det godt. Kræver vi at tur i den, ligesom i 92. Men hvis det her hold bliver bare en lille smule bedre. Nu kommer de hen og får de fuld sæson. Miele får en fuld sæson i Atalanta. Damsgaard bliver bedre. Andreas Skov Misekat bliver bedre. Dollemissen bliver forhåbentlig også bedre. Brathwaite bliver måske også lidt bedre. Asbel i Barca og så videre. Forsvarskæden ser fuldstændig vanvittigt ud. Med Kær og AC. Guden dernede og Joachim Andersen. Og Vestergaard så videre, det er altså sindssygt højt niveau, og det Delaney og Højbjerg på den midtbane, det er altså også bare kæmpe kvalitet, det må man altså sige. Det er lige undervurderet Højbjerg United lige nu, så danser jeg simpelthen nogen på rådpladsen. Og det Delaney fremragende også, altså det må man virkelig sige, det spiller bare det hele, og Mæle er jo en kæmpe god, ikke altså. De spiller holdet, der er ikke nogen svaghed i holdet, man er selvfølgelig lige en Haaland på toppen, det har selvfølgelig været rigtig sindssygt, ikke? Danmark til VM. Vi kan godt vinde VM. Lad os se, hvad der sker. Jeg vil sige, VM, der skal vi være til... Altså, vi skal videre for gruppen og vinde den første knockout-kamp. Danmark skal minimum i kvartfinalen VM, så godt som holdet er. Det er ikke sikkert, det lader klasse at gøre, men altså... Det føles jo også som, at Danmark er bedre end Frankrig PT. Det vil jeg altså også sige. Frankrig skovler den hjem, og de dårlige resultater, ikke? Altså, hvis Danmark skulle ned i Portugal, jeg vil ikke være bange. Hvis Danmark skulle ned i Frankrig, jeg vil ikke være super bange. Altså... Holland, jeg vil ikke være super, super bange for, at Danmark kan godt spille op med de hold der. Spørgsmålet om det så kan England, Brasilien, Argentina og så, de føler jeg lidt, korrekter lidt. Men der er ikke så mange hold, Danmark skal være decideret bange for. Fordi mod England, det er jo heller ikke bange for, at vi vidste godt, at vi godt kunne vinde. Det er jo besværligt, ikke? Men VM, jamen, det er godt, vi skal følge med om det. Og når jeg siger lige om lidt, så er det selvfølgelig, ja, over et år til, ikke? Men vi er klar til VM. Vi er 100% klar, og jeg tror på det bedste danske VM-resultat siden 98, hvor Danmark kom i kvartfinalen mod Brasilien. Jeg tror på, at noget lignende sker. Danmark
før vi overhovedet ser grupperne og så videre, så vil jeg predikte af Danmark i kvart eller semifinale. Det var svært at gå hele vejen, men vi glæder os til at følge med i det. Kære det godt, julemand er en lækker mis. Sådan er det jo bare, ikke?